Den er her. Her. Jeg tøber lige ud igen. Ja. Er de derinde? Hvad er der? Der er vådt. De er derinde. Ja, ja. De siger bare, der er vådt. Godt. Er der vådt derinde? Ja. Ja, helt inde. Så I skal ikke kravle på knæ. I skal gå sådan her. Hvis I kan. Der er vådt. Og byggesjusk. Der er ikke så lov at se, hvad der er inde. Altså, der er et stort rum. Ja. Ja. Det er sgu ikke let. Ja, jeg har ikke det med. Sådan er det, hvad jeg kan ulo. Der skal I ikke grine. Ja, ja. Den er stor. Ja, flot herinde. Flot. Der skulle langt ned. Ja, ja. Vi ser her ved indgangen. Ja, ja. Går den langt ned også, eller går den til den? Ja, men først må jeg komme. Ja, ja, det gør den. Ja. Den, jeg tror, den er ret lang, aflang i det. Når du kommer ind, så går den til det begge sider. Ja. På vej nogenlunde i midten. Så kan du se et billede af det gang, ja. Ja, ja, netop, så kan du få det. Så du behøver ikke at kravle derind. Ja, ja. Den sten ligger der vandret. Går den hele den i jorden? Ja, det går et godt stykke ind, og så... Nej, jeg er sikker på, kan det ikke vælge noget? Jo, det kunne også se sådan ud. Det kan prøve at se her. Det er jo bare ansvar, når man er krøvet. Det er sådan meget, der ligger her. Nej, det er det nemlig ikke. Ja, det er der rent nok. Det er fint, der vælger lidt